Det her, det ligner mere en gyde, end at det er restaurant. Det er sådan mellem to hus. Men der er propfyldt herinde, og kun unge mennesker. Det er vores hotpot. En lærgryde med kul og flammer. Det her, det er fermenteret tofu med kokosmælk. Det er sådan lidt sødt i det. Så er der kommet sådan en klat chiliolie på. Og som tilbehør, der har vi ekstra tofu her. Salat, ekstra nudler og så nogle risnudler her. Far. Og så har vi selve oksehotpotten her. Det er helt specielt. Folk de kommer hen, fordi man får lov til at spise det sådan en her. Sådan lidt gammeldags. Men det går ikke op i møbler her. Man sidder bare i ganske almindelige plastikstole. Og man sidder virkelig trang. Den her hotpot, den koster 60 kroner, og det er for to personer. Der er ingen tvivl om, at det kommer til at smage godt det her, fordi der er så mange mennesker. Hvis I tør så sidde ind i sådan nogle steder som det her, så får I simpelthen det billigste mad. Det er både billigt, og får også oplevet de lokale, hvordan de spiser. Vi begynder at koge over. Vi åbner det og ser, om det er klar til at spise. Det er sådan halv fedt og halv skind, det her. Det er det, der giver lidt anderledes end bare ren kød. Du får en anden konsistens. Sådan chewy og lidt gummiagtig. Og så er det sådan en lille smule fedtet. Kød, der er der rigtig meget af, men det her, der er der kun i få stykker af. Det er noget af det bedste, der er i hotpotten. Slet ikke fedt overhovedet. Man skal selvfølgelig ikke tage fejl af sådan noget her. Det smager fandme godt, man. Så prøv lige et stykke oksekød her og se om det er godt. Kødet er utrolig mør, fordi at det er blevet tilberedt i forvejen. En form for slow cooked, hvor den er blevet simret i flere timer. Det gør, at kødet kan holde sin mørhed, mens den er i hotpotten. Hvis der er noget hotpot, som vi skal spise, så skal det være okse. Det er det bedste. Herinde der sælger kun oksehotpot. Der er tre restauranter lige ved siden af hinanden, og alle sammen det er propfuldt kød, selvom det er mør, men det er stadig ikke fast. Det er ikke sådan slatten. Det er det, der gør, at det smager godt. Vi bliver aldrig færdig med det her kød her. Der er så meget oksekød, at vi ikke kan spise det op. Når man har spist næsten færdigt, så spiser man nudler til sidst. Fordi nudler, det er mættende. Selvom man er mæt efter alt det lækkert kød, så er det altid fristende med en gang nudler i den koncentrerede hotpotsuppe. Det er noget, der gør en rigtig glad. Det allerbedste, det kommer altid sidst. Det kommer lidt af det her på. Hvis man ikke kan få nok af smagen fra hotpot, så kan man altid tilføje fermenteret tofu-sauce oveni. Noget, jeg altid glæder mig til, hver gang jeg spiser hotpot. Det er at sluge nudlerne med det lækre suppe. Endnu bedre, hvis det er stærk. 234.000. Nu går vi bare lidt rundt og ser, om der er noget dessert eller et eller andet snacks, vi kan spise. Så kan I se, hvordan aftenlivet er. Og skal vi gå over vejen her. Pas på, der ikke nogen, der lige kører forbi og snor om i kamera. Prøv at se, der er en fodgængeroverfælde lige derovre. Den skal vi ikke tage det seriøst. Den virker slet ikke. Der er ingen motorcykler, der holder for dig. Selvom det er grønt lys, så er der ikke nogen, der vil holde for dig alligevel. Så man skal bare lade sig om, det ikke er der. Og så bare gå over vejen. Okay, vi går over. Vi går over. Motorcyklerne, de kan undvige dig. Men selv bilerne, de stopper ikke for dig. Altså, de er fuldstændig ligeglade. Her i Vietnam, der er ikke noget, der hedder fodgangoverfelt. Det er der kun til pynt. Hvis I en dag besøger Vietnam, så ikke tag tingene for alvorligt. Specielt trafikken her. Det nytter ikke at forklare til de vietnamesiske folk. De ruller bare øjnene og kører videre. Prøv at se, der er mad igen nu. Så lige efter man har spist, så kan man tage en lille motion her. Jeg ved ikke, om jeg kan lave dips. Oh, det er så længe siden. Lad os bare starte med tre dips. Okay, tre, det er nok. Prøv at se her, det er rimelig flot, man. Og så sidder man herude og hygger sig ude på søen her. Mad her også. Der er altid det her grillede sticks med sukkerrørdrik. Og så er der også hiphop herude. Jeg ved ikke, hvordan de kan danse til det her musik her.
Come on. Ej, det er kun lidt bedre end... Det er ikke ret meget bedre, mand. Det... Du kan se, alle de der skilte, der er fremad, det er boet, der stiller mad. Og så herover også. Folk lige sidder bare herude og så hygger sig med grillet og steaks. Og så, hvad hedder det, iste og iskaffe. Og... Klokken er ved at være 10. Det er også afslutning på dagen. Vi får vores drikke her. Det her det er tamarindrik. Med lidt peanuts. Og det her det er sodavand med jordbærsmag. Det er mig der bestiller den her jordbærsmag her. Og det er mærkeligt sodavand. Og smagen er også mærkelig. Og den her det smager også godt, man. Det er helt vildt. Jeg sidder bare herude og hygger, ligesom alle andre folk. Den er rigtig lang, den her gade. Jeg tror, der sidder omkring 400-500 mennesker herude. På sådan nogle stole ligesom os. Stole ligesom dem der, de sidder.